Velkommen til DI Handels konjunkturnyhedsbrev fra januar 2016. Her vil vi se nærmere konjunkturbarometeret for fødevare- og drikkevareindustrien. Til at starte med ser vi på omsætningen i fødevare- og drikkevareindustrien. Det ses, at fra begyndelsen af 2015 indtil medio 15 var et kraftigt fald i omsætningen. Dette fald er blevet kompenseret med en stigning frem mod november 2015, hvor at niveauet for året lå på ca. 175 milliarder. Sidst er nærmere på udviklingen for omsætningen. I forhold til eksport kontra indlandsk omsætning ses det, at eksporten har løftet sig væsentligt mere, end hvad det indlandske salg har gjort. Det er til trods for, at omsætningen for eksporten har været i en negativ udvikling siden medio 13. Ser vi på forskellige industriers omsætning i forhold til samme periode sidste år, ses det, at det alene er fiskeindustrien, som har haft en positiv udvikling, hvor at omsætningen er steget med 7,8%. Værst ser det ud for drikkevareindustrien, som er faldet næsten 10%. Samlet set er fødevare-, drikkevare- og tobaksindustrien sammenlignet med samme periode sidste år faldet med 2,7%. Du har nu mulighed for at se resten af DI Handels konjunkturnyhedsbrev i menuen til venstre. Du har også mulighed for at downloade disse slides i menuen til højre. Tak fordi du lyttede med.